Lad os prøve at se på, hvordan man kan arbejde lidt med data. Hvis jeg nu siger, at I har været ude og lave et eksperiment og fået nogle måldata hjem, jamen så lad os prøve at få plottet dem. Jeg antager, at de er indlæst i MATLAB, så vi er i stand til at gøre noget i stil med det her. Så vi siger plot x, y, hvor x er vores x-værdier, y er vores y-værdier, og så får vi et fint plot i stil med det her. Men det kan være, at der er en del af vores x-værdier, vi ikke er interesseret i, fordi de opfører sig mærkeligt, eller hvad det nu kan være. Nogle gange har man sådan, at en del af datasættet faktisk er gået i stykker, hvis man kan sige det sådan, fordi at man starter eksperimentet på en bestemt måde. Så vi kan lige prøve at se, hvad vi kan gøre ved det. For eksempel her, så kunne jeg måske godt være interesseret i kun at se på de data, der har positive x-værdier. Så jeg vil se, om jeg kan skære dem over herfra. Så alt, hvad der har negative x-værdier, vil jeg ikke have med. Og så det der positive x-værdier, det vil jeg gerne beholde. Måske fra x lige med 0, og så op til x lige med 5. Og så kun plot det her tidsinterval. Så det vi egentlig gerne vil gøre, det er at udvælge de her positive x-værdier. Og en måde at gøre det på, det er ved at lave sådan en indekseringsvariabel her, hvor man går ind og ser på, hvad det er for nogle x-værdier, jeg vil beholde. Og det er alle de x-værdier, der er større end 0. Så det får jeg på den her måde. Så nu id, det indeholder det, vi kalder et array med logiske værdier. Og vi kan bruge den til at indeksere med. Så hvis jeg nu laver en ny variabel, der hedder x2, der indeholder x1, men kun de værdier af x, som har et 1-tal i den her id, så får jeg nogle værdier ud og tilsvarende med y2. Så skulle jeg gerne have udvalgt noget, der ligger herinde. Og lad os se, hvad der egentlig ligger her. Så nu tager vi lige figur 2, plotter x2 mod y2. Og så kan vi også se, at vi har faktisk kottet alle de negative x-værdier fra. De er ikke kommet med i den her del. Så det her med at lave et udtryk, som er sand for de x-værdier, vi gerne vil beholde, og falsk for resten, jamen det løser vores problem her. Det kan man også gøre på mange andre måder. Nogle gange giver det mening, nogle gange giver det ikke mening. Lad os lige prøve at gøre noget andet. Der minder lidt om det her, men som alligevel er noget andet. Hvis vi nu prøver at se på alle de værdier, hvor y-værdierne er positive, så vil jeg så udvælge dem. Og så kan vi lige gemme dem i 3'erne her i stedet for. Så får jeg kun de positive toppe med, og alt hvad der er nedenunder x-aksen, jamen det er blevet fjernet. Så er det måske let at se, hvordan det her flader ud over tid. Men det var ikke helt det, vi skulle se på nu. Men det var mere for at vise, at den her notation kan bruges til at vælge de data ud, man er interesseret i. Sletter lige det her. Så det vi har nu er, at vi har udvalgt data fra 0 og frem til og med slutningen af datasættet. Og hvis vi så gerne vil sætte en grænse ind på, jamen vi går højst op til x-værdier på en værdi på 5, så kan vi gøre det her en gang til. Og så skal vi egentlig bare vende den her større end til et mindre end. Og så skal vi tage udgangspunkt i de rigtige ting her. Eller lige 4 for ikke at bruge noget, vi har brugt før. Sådan der. Så nu har jeg et dataset. Skal jeg lige tænke mig om og se, hvad jeg egentlig fik ud af det her. Ah, ja. Okay. Jeg burde nok have skrevet x2 her. Fordi ellers så får jeg rodet rundt i det. Okay, godt. Så nu får jeg valgt de data ud, jeg er interesseret i. Fra 0 til og med 5. Og jeg har min svingning, der ligger inde her. Så nu er den egentlig gjort klar.
til yderligere processering. Og hvis jeg nu vil fit et eller andet til det her, jamen, så er det kun de her x4x eller og y4, jeg skal bruge som input til det her, så jeg kan nemlig ignorere, hvad der er sket udenfor. Det kan også være, at man kommer til at dæmpe svingningen på en eller anden måde, eller har påvirket systemet, som gør, at målingerne uden for det her interval ikke er valide at se på. Og det er rigtig godt at være opmærksom på. Og ja, det tror jeg lige var det, jeg ville vise her. Håber, det giver mening med, hvordan man kan udvælge den del af datasættet, man ønsker at arbejde videre med at sætte grænser på henholdsvis x- eller y-værdier, og så bruge den her måde til at indeksere, altså udvælge, hvad det er for nogle data, man ønsker at se på.